Now we will ride in the bus number 170 to Malmo. It comes from that way. Yeah, it is your right. Just check what the other people do. Tak. Nice spot. See that up there. So good. Very good. Lund. You can see the ticket here. You try to see. Yeah, here is this guy. Where's the pig? You can see already. Okay. It has to wait because he cannot go before. Also in the And, car dealer. The price for 2 persons was 119 Swedish crowns, and then when you are 2 people you get discount, so it is 87 Swedish crowns, and converted to Danish crowns it is 53 Danish crowns for 2 persons to go from Lund to Malmö. Vi er nu på vej fra Lund til Malmö. Vi skal lige ned i Immigration ned i Malmö, og vi er ude at køre med bus her. Og det virker på en lidt anderledes måde end derhjemme. Her der køber man billetten her. Og for det første, billetterne er noget billigere end de er i Danmark. Og så skal man, er der en sådan en stregkode på, som man scanner, når man kommer ind i bussen, i stedet for det der med at vise chaufføren billetten. Så stregkodescanneren, den kan se, om billetten den er gyldig og så videre. Den ser vi her. Og ellers når man er i bussen, vi skal ved et stoppested, der hedder Almgården i Malmö. Det kan jeg se heroppe. Vi kører fra Lund, Jupitergatan i Malmö, og vi skal til Malmö, Almgården. Og heroppe på den her, der kan jeg se, hvor vi er. Jeg tror nok, jeg må sige, at systemet er lidt bedre. Også som chauffører, vi behøver ikke at, de chauffører, der er her, de behøver ikke at sidde og tjekke billetterne, fordi man scanner en stregkode og så videre. Super smart system. Jeg ønsker Danmark, de var lige så vågen. Men sådan ved I jo, sådan er det jo ikke. Fra Lund til Malmö, der er cirka 14-15 kilometer, så nu begynder vi at nærme os Malmö. Vi har kørt på motorvej faktisk hele vejen, så at se, hvor vi skal af. Vi skal af ved et stoppested, der hedder Malmö Almgården. Så standen er. Det fungerer rimelig godt, det her system. Ja. Så bliver der stille, mens vi venter på, at tiden skal falde i hak. Og her i Sverige, der har man også bænke, som man kan sidde på, mens man venter på bussen. Det har man vel også nogle steder i Danmark, men jeg synes ikke, det er så udbredt.
press the button. Yeah. Did you hear? No, but I can see it up there. Standing up. This means it stops. We are not the only one. It's at this stop. Yes. Så. Det var den bustur. Lad os så se, hvor vi skal hen. Agnefrids væggen er der. This one. Wow, so long. Så sidder vi lige og får en kage. Og Levi er på telefonen. Televisor. Baby, bakit Vi har lige været inde på den her Circle K. Og venter på bussen, så vi kan komme tilbage til Lund. Besøget i Immigration gik fint. Hun har fået taget fingeraftryk og fotoer og så videre til opholdskort, så ingen problemer. Nu venter vi bare på, at der kommer et opholdskort. Skal vi se en ledbus, der består af 3 dele. En bus med 2 led på. Se, den har... den har rød lys. Skånetrafikken. Stenkælden. En af de lidt længere busser. Hello. Yes. Så. Så venter vi på bussen. Jeg skal lige prøve at se min billet her. Vi kigger lige, ja. Ja. Lad os se, gå ind i den der. Og it's not ours. This is til Rosengård. There we don't want to go. Here. Select one unused ticket. Activate. Sådan. Now it is activated. So we just wait for the bus. It will be here in a couple of minutes. Billetten er gyldig i 1 time og 30 minutter. Så vi venter bare på bussen. Der var polisen lige. Jeg tror også, det er et lidt belastet kvarter, det her. Godt se sådan ud. Yes. Vi ser benzin- og dieselpriserne heroppe. Hvad står der der? Lad os se. Så over der. Øen via Rosengård. Der kommer den. Der. Nu kommer vores bus.
170 til Lund. Så står vi langt ind her. Ja. 777. Linje 170. Mot Lund. Norra Färladen. 170, det er billetten. Se. Hej hej, vi er to. Ja, visst. Jeg kommer til at sige det her. Hvad er det? Læg frem dernede. Sådan. Tak. Malmö Höja. Okay. Så går det hjem til Lund igen. Der vi stod på. Ja, ja, ja. Nå, ja. Tak for turen. Ups. Ja. Dut, dut, dut.